Ja, så har vi en krabbe. Forkoder.dk. Den skal spises. Prøv lige at bevæge den. Ædes. Smages. Ja. Nydes. Det kan lidt tæs. Ja, det er da lige en... Den er dejlig. Mofo. Krabbe igennem, krabbe igennem. Ja! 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 Den er hård den der, den er meget hård end min, tror jeg. Øj. Åh, kød! Det er ulækkert. Det er ulækkert, det krabbe gør. Vi er bare svage. Hvad fanden er det, der kommer? Hvad fanden er det, der ligger derhjemme? Det er på den kroppen! Så kan jeg også, Magnus. Prøv lige at være lidt vildt. Michael, vent. Vent, Michael, vent. Michael, vent. Nej, det går ikke. Fuck. Hvad er det her i?